Velkommen til dagens historieundervisning anden sæt. I dag skal vi igen arbejde med marxismens velsignelser, alt det gode Marx har gjort for international historieforskning. Og I skal gøre det i grupper, så I kan hjælpe hinanden med at blive rigtig kloge. Vi ikke lave nogle grupper, hvor I lige deler jer, så alle har nogen er i gruppe med, og måske deler lidt, så der er både drenge og piger i grupperne og den slags. Kan I lige, jeg kan se, Harry mangler nogen at være i gruppe med. Det er så mig, så vil du lige, kan I gøre et eller andet her? Nej, okay. Du er en troldmand, Harry. Ja, hvad? Du er en troldmand. Jeg er ikke en troldmand. Jeg er bare Harry. Nå, bare Harry. Du er en troldmand. Wingardium Leviosa. Det hedder altså Leviosa. Jeg hedder Hermione. Velkommen til. Jeg hedder Ron. Jeg hedder bare Harry. Hej bare Harry. Skal vi komme i gang med skoleåret? Ja. Velkommen til Hogwarts. Vi er alle blevet placeret på Gryffindor-kollegium. Godt, elever. I dag skal vi arbejde med helbredende elixier. Hermione, du arbejder sammen med Ron. Harry Potter, du arbejder alene. Kravtær, hår fra varven, 5 liter vand, 3 røde hår, en halv liter tjære. 2 stykker kridt i. Nej, Ron. Der skal kun ét stykke kridt i. Okay. Hvad har du lavet? Det pilser. Men det var ikke det opgaven, den lød på. Det er den mest helbredende drik. Jeg fulgte bare bogen. Bogen. Halvblodsprinsen. Severus, hvad ved du? Min herre, jeg har dårlige nyheder. Drengen har fundet den hellige opskrift på uld. Opskriften fra Halvblodsprinsen. Fordømt! Fang ham! Jeg vil, min herre. Siden vi vandt kampen mod Voldemort over livets elixir, så er jeg startet med et eget øleventyr. Og jeg vil invitere jer op til fredagscafé den 31. i 3. Skål.